Er det stort nu, tror du? Ja! Så dækker vi til. Efterhånden så er det jo sådan, at det her det er fase 3 af det, vi kalder sommerfugleskoven. Og ikke alene er det en skov, der er formet som en sommerfugl, men alle de træer og buske, der er plantet der, er noget, der tiltrækker i særdeleshed sommerfugle. Sommerfugleskoven er jo blevet påbegyndt for en del år siden. Den er oppe på 10 hektar nu, og i den her periode har vi så plantet yderligere 5 hektar skov. Jeg elsker jo selv naturen, og jeg synes, det er et dejligt sted. Og det er derfor, vil jeg gerne komme ud og hjælpe med at gøre naturen større og gøre det et bedre sted for dyr og mennesker til at leve. Vi er meget taknemmelige for, at Plant et Træ finder sponsorer, som kan være med til at finansiere det her. Fordi så kan vi koncentrere os om at finde jorden, og så har vi samarbejdspartnere, der håndterer resten af det. Det betyder, at vi får meget mere for pengene, hvis vi også går ud og køber træerne og betaler for at få dem plantet. Hvert år der har vi en kampagneperiode, hvor vi donerer 1 krone per pakke rosekylling i supermarkederne. Så når danske forbrugere køber kylling i supermarkedet, så donerer vi 1 krone per pakke, hvor vi så har kunne donere penge nok til en hel skov her i Fredericia. Det er enormt dejligt at være med ude og se plantningerne ske også. At vi kan være ude som i dag og være med til at plante og være med til at skabe en skov og se, at de produkter, som vi sælger ude i supermarkedet, gør mere end bare salg af kylling, men også bliver til skovrejsninger blandt andet. Og vi kan gøre noget godt for miljøet og for lokalområdet. Det er børnene, som har livet foran sig. Det er børnene, som viser vejen i forhold til at passe på naturen. Måske jeg kunne vise vores børn på et tidspunkt, at vi har været med til at plante det her.